Hvad skal de dog tro? Han prøver at smile, Emma sukker lavt. Det er tredje gang i dag, siger hun og kigger skarp. Han blander sig i alt, retter hver en ting, men ingen har bedt om hans mening eller penge. De tæller minutter, håber han går, men hver gang de vender sig, så står han der og glor. Hammer, hammer fedt, vi vil bare have fred og passer vores job uden drama og stress. Men Henrik han står der igen og igen. Kan du ikke gå hjem, mand, og lad os være min hammer, hammer fedt. Giv os lige lidt space. Vi gør vores arbejde, vi er ikke med i dit race. Emma og Hans, de vil bare have ro, men Henrik er der altid. Hvad skal de dog tro? Måske en dag så fatter han et hint, at stilhed også kan være ret